Sig mig, hvad er EPA og DHA? Det er de værdifulde omega-3-fedtsyrer, der støtter normal hjerne- og hjertefunktioner, som også gavner dit syn. Vil du have fiskolie af høj kvalitet, så skal du se efter mængden af EPA og DHA, så du er garanteret et højt dagligt indtag af omega-3-fedtsyrer. Gavner omega-3, hvis jeg er gravid eller ammer? Ja, helt klart. Omega-3-fedtsyren DHA bidrager til normal udvikling af dit barns hjerne og øjne. Og du opnår den gavnlige effekt, når du dagligt indtager 200 mg DHA. Det skal være ud over det anbefalede indtag af omega-3-fedtsyre, som for voksne er 250 mg EPA og DHA. Fisk to gange om ugen, det er nok, ikke? Det kommer an på, hvad og hvor meget du spiser. Anbefalingen er at få 350 gram fisk om ugen, og det svarer cirka til to gange som hovedret og flere gange som pålæg. Og heri, der skal 200 gram være fed fisk. Kniber det, så kan du supplere omega-3-indtaget med et kosttilskud. Hvad er totox-tal, og hvad betyder det for mig? Totox-tal fortæller noget om fiskeoliens friskhed. Jo lavere tallet er, jo mindre oxideret er olien. Kravet fra branchens organisation GUID er, at totox-tallet skal være under 26. Det er altid langt mindre i Picasol, for vi stiller høje krav til vores produkter. Du kan se alle de aktuelle totox-tal på picasol.dk.